Gear Kung Fu. Et karate-spil. Der er 10 modstandere plus en bonusmodstander. Det her, det er et spil, som man sådan set bliver lidt fænget af og spiller det igen og igen og igen. Men man bliver aldrig sådan, synes jeg, rigtig glad for det, fordi det er rigtig svært at blive god til det. Det handler meget om at finde det slag, der fastholder modstanderen, så man kan få sendt nogle spark afsted. Jeg føler, det er utrolig meget heldpræget, det her spil. Hvor man i andre spil vil, hvis man bliver slået 3 gange med samme slag, så vil der være en eller anden afbrydelse, som gør, at man ikke kan fastholde eller fastholdes. Det er ikke tilfældet i Gear Kung Fu. Der kan man sådan set miste alt inden for ganske få sekunder. Som I kan se, så er der en baggrund, og der er lidt bevægelse i den, og det er sådan set meget sejt. Lyden, den er også okay. Grafikken er lige så fin. Nu kommer vi til Pole, som virkelig er en af de spillere, en af de modstandere, jeg ikke bryder mig om. Men han kan lave det her med at fastholde en. Og det er han rigtig slem til. Jeg har fået, i et af spillene, der kom jeg til level 7, der fik jeg 200.000 point. Problemet er, at jeg føler egentlig ikke, at jo mere man spiller det, jo dygtigere bliver man. Det handler lige så meget om held. Og det gør ikke, at spillet ikke er underholdende, men det gør også, at det er frustrerende. Gear Kung Fu er også udkommet til Xbox af en eller anden grund. Man har også prøvet at lave det på PlayStation. Og det er altså et spil, der er massivt overvurderet. Det er ganske fornuftigt, men altså, lad være med at gøre det til mere end det er. Du kan hente det på hjemmesiden, og du kan også læse anmeldelsen, og det er fornuftigt, og ikke mere end det.